Det var en mørk og stormfuld nat, da Benny Bolledej kom ud af døren fra sin lejlighed. Så han en politimand. Politimanden gik over og sagde til ham: Har du set en morder? Benny Bolledej svarede: Nej. Så gik Benny Bolledej videre. Så mødte han en hund. Hunden sagde: Huff! Benny Bolledej sagde: Din mor. Benny Bolledej gik videre. Nu kom der en bil. Og sagde: Hej! Til bilen. Og bilen kørte ham ned. Og så sagde han, da han lå der og havde brækket benen, så sagde han: Au! Så kom politiet og en ambulance og tog ham med. Ind i ambulancen, så sagde Benny Bolledej: Hvor tager I mig hen? Sagde en i sygepladsen: I tager det til hospitalet. Benny Bolledej svarede: Okay. Da Benny Bolledej kom over på hospitalet, så døde han. Og så op i himlen sagde han til Gud: Hvorfor døde jeg? Sagde Gud: Fordi at du... Ja, det ved jeg ikke. Det var historien om Benny Bolledej. Ja. Husk at like og abonnere til mig. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Hvis vi rammer 50 subs, så vil jeg... Det finder jeg ud af. Jeg ved det helt nu. Men husk at gøre det. Så vi ses bare i næste video.